Hej, skytte! Så blev det juni måned, og du skal selvfølgelig have nogle kort for hvordan måneden kommer til at se ud for dig. Først jeg vil lige sige, at den her video, det er en generel læsning, og for at få beskeder kun til dig, så vil det kræve, at du får en privat eller en personlig læsning. Den her video, den er til skytten. Og den gælder for sol, måne og ascendanttegnet. Jeg vil anbefale dig også at se din ascendant- eller månetegns video, fordi i nogle måneder vil de videoer altså resonere bedre på dig, netop fordi det er en generel læsning. Men når det er sagt, så synes jeg, vi skal komme til selve læsningen. Og det er jo spændende, hvad der sker for dig. Men det første kort, du har fået, det er The Star. Og The Star... Det handler om et ønske, der går i opfyldelse. Så hvad er det, du har længtes efter? Hvad er det, du har drømt om? Hvad er det, du har knoklet for at komme i mål med? Hvad end det er, så begynder der i hvert fald at komme harmoni i det, og det begynder at realisere sig, hvis ellers jeg kunne sige ordet. Vi har kvinden her i midten, som simpelthen trækker hendes energier fra universet igennem sig, og trækker energierne ned fra jorden af igennem sig. Så der kommer altså til at ske en balance i dit liv. Så hvad end du har måtte kæmpe med den seneste tid, begynder tingene altså ligesom at ebbe ud. I den forstand, at den her ubalance, som der har været før, det begynder ligesom at justere sig til det bedre. Men der er altså stadigvæk noget healing, der skal finde sted, fordi du har fire svær. Og fire svær handler om at restituere. Det handler om at få mediteret, træk stikket, mærk efter, hvad er det, du føler. Din intuition er altså særligt blokeret for tiden. Vi har månen heroppe, og du ser altså kun lige et lille stykke af månen, så for at du kan stole på dig selv, og for at du ligesom kan mærke alt det gode, der kommer ind i dit liv her i juni måned, så trænger du til ferie. Du trænger til ferie, du trænger til at trække stikket, og du trænger til at restituere og lige mærke efter, hvordan er det egentlig, du har. Hvordan du har det, og hvad er det egentlig, der sker i dit liv. Kvinden her, hun ligger i en seng, og det kunne eventuelt være dig, der ligger sydpå i en solseng, men lige for tiden, der er vejret jo så godt herhjemme, så det behøver du jo ikke at rejse sydpå for. Men det korte af det lange, det er, at husk at trække stikket, husk at restituere og passe på dig. Når du så ligesom er færdig med at hvile dig, med at restituere, så er det tid til at bevæge dig fremad. Seks svær handler om at bevæge sig fremad. Det handler om at pakke sin ting. Vi kan se, at heksen i det her tilfælde har taget rygsækken på ryggen for at flytte sig. Så du er altså i en kæmpe udvikling, hvor din intuition leder dig nye steder hen. Så vær særlig opmærksom på, hvad du mærker inde i din krop, og hvilke signaler, der kommer til dig, mens du er på ferie eller er i den her restitueringsperiode. Fordi det vil altså skubbe til tingene, så du kommer til at rykke dig. Altså for nogle mennesker vil det, eller for nogle af jer derude, der vil det her kort, det vil simpelthen handle om en fysisk flytning, men det vil ikke gælde for jer alle sammen. For størstedelen af jer, der handler det simpelthen om at tage dine ting og gå et andet sted hen rent mentalt. Altså det kan være nye tankeprocesser, det kan være nye arbejdsopgaver, det kan være nyt arbejde, det kan være ny skole eller uddannelse. Mulighederne er mange, fordi I er så forskellige derude. Når det så er sagt,
så har vi Sværnes konge, og Sværnes konge, han er en magtfuld herre. Han er videnbegærlig, og han er beundringsværdig, og han er god til at uddelegere de her arbejdsopgaver. Så du vil ligesom have et klarsyn, du vil have nemmere ved at se tingene klart, særligt i forhold til din arbejdssituation. Det er arbejdsopgaver, som du måske tidligere har haft svært ved, hvordan skal jeg løse den her opgave, det vil altså komme meget nemmere til dig. Når vi har med sværene at gøre, så er vi også meget mere skarpe i vores måde at kommunikere på. Vi er dygtige til at formulere det, der sker heroppe og herinde. Så du er altså særligt dygtig til at formidle, hvad du har på sinde og hjertet. Og det er sådan, når vi har kongen, så er folk altså også villige til at lytte til, hvad du har at fortælle. Så bare øs ud af al den viden, du har, fordi så vi andre, vi kan blive lidt klogere af at være i nærheden af dig. Når det så er sagt, så har du fået The World Court, og The World handler om, at hele verden står åben for din verden. Det er kun dig, der sætter begrænsningerne i dit liv. Så hvor er det, du gerne vil hen? Hvad er det for en rejse, du skal på? Og det handler om ikke at begrænse dig selv. Så hvor er det, du gerne vil hen? Og vi har månen her, og vi har månen der. Og månen er jo igen et tegn på din intuition. Og det her med at stole på de følelser, som der er inde i dig. Så hvad er det, du mærker? Og hvilken retning er det, du gerne vil hen? Og hvordan kommer du derhen? Det er jo store spørgsmål, som kun du kan besvare. Når det så er sagt, så skal du altså stole på dig selv. Du skal stole på, at du godt kan flyve. Vi begrænser os selv i vores egen udvikling. Og det er det dødehammerne er ærgerlige. I det her tilfælde, der har vi den her hest, som har de her smukke vinger. Men hesten er altså lidt i tvivl, om den tør at stole på, at vingerne kan holde den. Så du skal altså lære at tro på, at du kan flyve. Og det her med, at tro flytter bjerge, det siger lidt om situationen. Så stol nu på dig selv og hele den her udvikling, du gennemgår i din restitueringsperiode. Kan du manifestere det her ønske, som du så lidenskabeligt brænder for, og fokusere på, at du godt kan. At du kan godt det her. Og hvem andre skulle kunne klare det her end dig, fordi du er så mega sej. Jeg tror på dig. Og det håber jeg i hvert fald er opmuntring nok. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal. Hvad for en krystal, der kan være særlig gavnlig for dig her i juni måned. Og du har fået vandmelon turmalin. Og den handler om stressreduktion. Slip af med stress i dit sind, din krop og dine planer, da du har brug for at slappe af og genoplade og forny dig selv. Apropos de fire svær. Så alt i alt kan jeg sige til dig, du får et ønske opfyldt i juni måned, men det kræver altså, at du restituerer og passer på dig selv. Det var, hvad jeg havde til dig, kære skytte. Tusind tak, fordi du følger med. Tusind tak for alle dine fantastiske kommentarer. Jeg bliver glad for hver eneste af dem. Smid mig en besked, hvis du har brug for en privat læsning. Det vil sagtens finde ud af. Kryds endelig fingre for mig og mine skolekammerater den 28. juni. For der går jeg nemlig op til eksamen. Og ellers så er der ikke andet at sige fantastisk juni måned til dig. Og vi ses i juli måned. Hej hej!